Hej alle sammen, i dag skal vi spille Black Light. Vi skal spille sådan noget Parentis, eller jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Men det er sådan, var der robotter med, som er sådan, det er sådan en lille smule træning. Men ikke sådan helt. Fordi det her, det er fandme noget lort. Det er mega fedt, fordi der dør man i slow motion. Det er mega fedt. I'm a killing machine. So yeah. Det skal vi bare fuck lidt rundt med den nye opdatering. Whoop. Det hjælper bare ikke når en ski. Ikke er en ski. Det gør en pikke. I kan bare alle sammen get no-scoped. Og jeg sigtede engang, at jeg fik en der headshot og double kill. Jeg tror der er en bag ved mig. No, shit, oh shit, oh shit. Jeg fucking så det godt. Fuck ja, yeah, man. Altså, jeg ved ikke om det her det er online, men jeg tror det er online, som andre, som de bare siger, de robotter og sådan noget. Men jeg tror også, at jeg er en robot for dem, men jeg ved det ikke helt. Ellers er det bare sådan noget lort. Der er bitch. Oh. Jeg bliver lidt syg. Jeg er meget, meget syg. Get fucked, man. Jeg er altså killing machine. Det er fandme løgn, det der. Så er sad. Vi ligger stadigvæk på en anden plads, men vi taber bare. I'm a killing machine. Oh shit! Oh fucking shit! Oh fuck! Headshot! What the fuck? Jeg skal have det i maven. Hvordan fanden kunne jeg så få headshot? Det forstår jeg intet i. Hey, bitch. Oh my god, jeg er så dårlig til det her. Det er bare helt vildt. Undskyld, jeg sådan rykker mig hele tiden, men det er fordi, jeg ikke sidder så godt i det her. Og stol, jeg sidder i det, er mega dårligt. Eller, så dårlig er den altså heller ikke. Ultra killing machine. I like kill motherfuckers. You not my day. Oh shit. Biatch. Lay the fuck down. Oh shit, hvor er det de spawner? Fuck off, man. Og 3, og 2, og 1, og død. 3, 2, 1. Åh, jeg fik den rigtig timing. Hardsuit, 3 blade bomber, stik. Har jeg bare ikke det. Det er sådan ret svært, fordi det er sådan nogle robotter, som sådan er meget svære.
Au. Det er så tæt. Vi skal bare vente her. Jeg er fucking baris. Okay, vi vinder det her. Tror. Det er ret svært at vide. Okay, det er noget mere til, at høre på det. Det er du. Unstoppable. Okay. Hold da, det var easy, min robot der. 2 minutter tilbage. Okay. Okay, der er nogen bag ved mig. Professional killer. Easy peasy lemon skitty wicey. Lemon peasy, look at this squicy. Alrighty, be bitey. Oh shit. Oh yeah. Okay, jeg bare har 100%. 3, 2, 1, 100%. Det er sygt, at man har 100% på, så bare glider hele vejen. Hvor er der nogle bitches? Dudes. Hvorfor prøver jeg overhovedet at dræbe mig? Det kan jeg da ikke. Og 3, og 2, og 1, og booyah. Oh my goodness. Holy. Yeah. Men jeg vil ende den her episode her af Black Black Blue Vision her. Vi ses folkens i næste episode.